den blev jo højrebrændt, der er det er jo der. Det er en gammel del af den folk. Det er lige for det til fars gang. Thank you.
Så kan vi sgu da tage en sprøjt her, så længe til det er løbet. Ja, så kan vi lige stå og sortere i trækker.